Vi havde jo sådan sagt til ham, at vi ville komme, men han har måske ikke lige fået læst vores besked. Hvad fanden sker der her? What the fuck? Bror? Hvad? Film på ham. Det er ikke mig. Kom med mig. Altså, han virker ikke så normal. Han virker lidt som en, der havde svært ved at tale med andre folk. Altså, så står vi sådan lidt ligesom her. Nogen, der vil gøre noget. Vil Bertil gøre noget? Bertil bare skal... Hvad sker der? Hvad sker der faktisk? Goddag. Hej. Hvor kommer du fra? Hellerup. Er det en fed by at bo i? Nej. Hvorfor? Fordi at det er som det er. Hvorfor er det som det er? Fordi at når man går igennem livet, så oplever man mange ting, som man gerne vil glemme bagefter. Fusk. Fusk? Der skal ikke smør under syltetøj. Altså, jeg var slet ikke forberedt på, at det ville gå så vidt for sig, som det gjorde. Altså, han udtrykte sig på en måde, man ikke skal gøre. Vold er ikke vejen frem. Og da det slag der, det kommer og rammer mig lige i fjeset, det er noget, jeg ikke har lyst til at tænke tilbage på. Jeg tror faktisk, at jeg blev traumatiseret efter det der. Jeg var der jo ikke, da min gode ven Carsten tragisk går bort på grund af Bertil, som overfalder ham på en gang ved siden af lærerværelset, efter han havde slået mig i hovedet og sparket mig flere gange. Jeg skal til begravelse den 30. oktober, så det glæder jeg mig ikke til. Vi går hen til biografen og finder ud af, at han sidder inde i biografen. Selvom han godt vidste, at vi skulle interviewe ham. Så vi bliver ligesom lidt sure på ham. Og beder ham om at komme ud nu. Nu skal vi op, og så skal vi finde Anton. Han skulle være en meget interessant person at snakke med, men det kan være, at han sidder inde i den her biograf her. Så skal jeg meget Anton? Må vi lige rundt dig? Lad vi. Vi vil gerne bare lige låne dig. Er det den der gyserfilm? Til nogle spørgsmål. Ja. Det er ikke nogen gyserfilm, det er bare interview. Jamen det I var i gang med. Ja. Kom så. Vi er ikke engang med en gyserfilm. Ja, kom nu med det. Ja. Altså, vi skal bare lige... Det er fordi, vi vil gerne lige se... Vi vil gerne lige have nogle minder fra i dig. Altså, kan du sidde der i den røde sofa der, så skal vi lige gå den der. Og jeg har set det før. Anton! Hvad? Ja. Anton. Våbnet er mit eget personlige, som jeg har arvet fra min farfar. Og det skyder fucking godt. Bringer det her nogle minder tilbage til... Jeg gik faktisk til skydning engang. Altså, han har jo gået til skydning. Men han har jo været en del af fucking frømændene. Anton,
Anton! Jeg bliver jo fucking bange, da han lige pludselig peger våbnet mod mig. Anton! Altså, Kom frem med spørgsmålet, mand. Kom frem med spørgsmålet, mand. Du skal ikke skyde mig, Anton. Jeg skyder dig ikke. Jeg skyder dig ikke. Jeg tror ikke, vi skal snakke. Det tror jeg heller ikke. Ja, så ned på jorden.